Velkommen til MTB Cooking. Hvis du også har problemer med at finde ud af, hvad du skal lave til hverdag af retter, så har vi et super godt bud her på en cremet pastasauce med tomat og gorgonzolaost, og som kan laves rigtig nemt i hverdagen. Start med at tage noget olivenolie op i en pande, få det varmet op, og tilsæt så hakket løg. De skal have lov at stå og blive søde og gyldne, og kaste noget vand af sig, så de bliver blødere. Og ved siden af har vi sat vand over og koge til pasta. Som I ser er løgene her lige så stille blevet mere og mere bløde og transparente. Og vi har pebret dem. Vi har også tilsat en smule salt, men ikke for meget, fordi der kommer altså nogle andre saltede ingredienser i retten senere. Så har vi tilsat lidt mere olie til panden, og så kommet knust hvidløg på, som jo kommer til at give masser af smag og skal lige have lov at varme op bare et minuts tid, inden at hakkede tomater på dåse kan kommes på panden. Og så får vi jo altså lige så stille en tomatsauce, i det vi tilsætter hakkede tomater. Vores vand, det står klar herover, og vi kan hælde de her fusilli pastaskruer op i vandet til at koge til al dente. Det vil sige, at de skal ikke blive for bløde. Og husk at salte kogevandet rigeligt, inden at pastaen hældes i. Vi putter også lidt tørret basilikum op i sovsen her. Det giver jo sådan lidt den her krydrede smag af krydderurter. Og så er det, vi tager en ost og putter på. Vi bruger en gorgonzola, altså en blå ost. Men hvis man nu ikke er til smagen af blå ost, selvom den virkelig gør noget for retten her, så kan man jo prøve sig ad med andre bløde oste, flødeost eller noget andet. Men blå ost, gorgonzola her, giver bare rigtig meget rund smag og umami smag. Der er altså et eller andet helt unikt ved at blande sådan en smagfuld ost op i en syrlig tomatsauce. For den har nemlig også en sødme, den her gorgonzola. Men som I ser, så er pastaretten jo blevet cremet efterhånden på grund af den smeltede ost. Vi smager selvfølgelig til her, der kan vi også lige justere med lidt mere salt og peber, hvis vi har lyst til det. Vi gemmer altså noget af pastavandet, inden at vi hælder pastaen op i saucen og blander rundt. Og det er fordi, vi skal bruge noget af pastavandet til at give endnu mere sovs til retten. Så vi spæder lidt op med pastavand, og det gør vi både for mere volumen på sovs, men også fordi, at stivelsen i pastavandet er med til at tykne sovsen, når den kommer i, og faktisk giver endnu mere cremethed. Det er et super trick, vi kun kan anbefale at bruge. Som I ser, så er vi faktisk ved at være der, hvor retten er færdig, og vi kan begynde at tænke på at servere. Og som man gør i Italien, hvor pastaretter jo er udbredt, jamen så serverer man altså pastaen oppe i sovsen, og det er selvfølgelig derfor, vi gør det her og blander det hele rundt på panden inden servering. Så er der i hvert fald serveret en fantastisk smagende ret. Der er rigtig meget smag i den. Vi har jo også masser af grøntsager i den, som har fået lov at stå og simre på panden og virkelig har åbnet sig og givet masser af smag. Og så har vi den her sovs med gorgonzola og tomater. Den skal I altså ud og prøve. Vi kan kun anbefale det. Vi håber, I kunne lide filmen og har lyst til at give den et like. Og så ses vi snart igen. Hej.